Hvad så alle sammen? I dag er gutterne en tur på Ærø, og så skal vi lige ud og køre noget elløbøvelse. Let's go. Jeg har Jakob med, og jeg har Rasmus med. Okay, klokken den er 23 minutter over 8, og vi kører ned mod sådan vandet hernede, så ja, bare følg med. Så kører vi. Vi er ned mod stranden, ikke rigtigt? Vi har Jakob der, Rasmus der. Så let's go. Okay, jeg er ikke galt, det er mørkt, mand. Har du 3%? Jeg har fuld procent. Hold da kæft, du er lækkert. Skal vi lige prøve at slukke lysene? Nej. Er I klar? 3. Jeg slukker mit. Sluk dit. Holy shit, det er mørkt. Okay, jeg updaten er der, vi kommer derned. Okay, nu er vi sådan tæt på. Holy shit. Okay, nu er vi sådan nede ved vandet. Skal vi sådan køre ud, eller? Nej, skal vi bare vende her. Skal vi vende om? Ja. Vi er ved vandet, det er jo sådan fucking creepy. Prøv at kigge deroppe af. Det er den vej, vi lige har kørt. Okay, jeg vender tilbage, når vi lige er halvvejs op ad bakken. Ja, nu er vi halvvejs. Nu er vi halvvejs. Let's go. Og vi har Rasmus Jakob der. Og nu her, vi har kørt op på... 22 op ad bakken, det er 5 meter. Update, når vi kommer hele vejen op. Okay, nu er vi kommet op ad bakken, og vi kom dernede fra. Og ja, update på, hvor meget procent vi alle sammen på. Hvor meget er I på, gutter? 5. Jakob er på 5, og resten er sådan 100%, og han er på, hvad fanden hedder det? 3%. Og 1% det er sådan 20%. Og jeg er oppe på fuld procent. Skal vi køre mod kronen? Okay, update, når vi kommer hen til kronen. Alright, Rasmus. Go for it. Hey. Kom ind her. Vi skal hen til kronen. Og Jakob er der. Jo, vi vender lige tilbage, når vi er derhenne. Nej, klipper Rasmus. Let's go. Og Jakob. Skal vi lige have mig med? Og man kan ikke se noget, det er fucking mørkt. Okay, nu kan man se noget. Wow. Nu er vi ankommet til kronen. Og ja. Nej, vi kan fandme ikke ende, vi skal ikke gamle nok. Og der er masser på Maxi og konge og så vores fucking elløbehjul. Nå, ja. Okay, nu kan vi ned til noget, der hedder Strandbyen. Det var sådan, vi var ude og køre en lille aftentur. Så ja, ned mod Strandbyen nu. Så ja, update lige om lidt. Let's go. Gå, Jakob. Go. 25. 25. Bro, en fucking hånd. Ej, du fucking får se, hvor meget ryster. Nu kører vi helt ned. Altså, jeg kan ikke sådan bremse, hvis det er, fordi at jeg har kamera i hånden. Holy shit, vi kører fandme ikke helt ned. Det er fandme i orden, Jakob. Okay. Det er ulækkert, der. Shit. Okay, gutter. Vi har lige en... Hvad er det, der lyser dernede? Den kan lige være næsten. Okay, vi holder lige pitstop herhenne, så ja. Vi skal bare lige op her fra fucking stranden. Let's go. Der var lidt lys her. Okay, nu sætter jeg noget musik på, og så kan I bare se os køre lidt, så ja.